Pit Crew-modellen er en model for et optimeret og koreograferet samarbejde omkring genoplivning ved hjertestop uden for hospital. Modellen består af fire zoner, hvor hver zone indeholder en række prioriterede opgaver. Antallet af zoner udvides i takt med, at der kommer flere ressourcer. I denne film åbnes alle fire zoner i Pit Crew-modellen. Filmen starter med, at en lægemand påbegynder hjertelungeredning inden ambulancens ankomst. Det er flot. Når den når til 30, så overtager jeg. Det er godt. 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, og mærker pulsen og klar til analyse. 3, 2, 1. Stop for analysen. Ingen puls. Stødbar rytme. Der stødes. Fortsæt hjertemassagen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Goddag. Hej, hej. Jeg åbner zone 3 og starter med en IV-adgang og går i gang med noget medicinering. Jeg åbner zone 4 og er teamleder. Har I nogle informationer indtil videre? Mand, 65 år, tager sig til brystet og falder om på gulvet umiddelbart herefter. Det er bevidende hjertestop, der har givet hjertemassage fra starten, og vi har stødt en gang på en ventrikelfemmer. Tak, det er modtaget. Vi siger, at initial rytme er ventrikelflimmer, 65 år taget sig til brystet, og I har gode ventilationer, ja, der hæver sig fint. Ja. Og der er ikke aspiration i mundhulen eller noget? Det har der ikke været indtil videre, nej. Nej. Godt. Og du har lagt en PPK derovre. Og er du okay? Ja. Det var godt. Godt. Vi ser, der er en pårørende herude i stedet. Er der en pårørende ude i køkkenet eller noget? Ja. Jeg går lige ud og snakker med vedkommende. Hvis en femte person ankommer, kan denne allokeres som en ekstra ressource i zone 1. Hvis en sjette person ankommer, kan denne allokeres udelukkende til betjening af defibrillator. Recharger. Lige om lidt, så skal du tjekke hjertemassage. Jeg mærker massagepulsen. Holder dig klar, ikke også, som du har fået? Til højt. 28, 29, 30. Stop for analysen. Ingen puls. Stødbar rytme, der stødes. Værsgo. Du må gerne give hjertemassage. Jeg har talt med pårørende, og der er mistanke til, at patienten godt kan have et akut myokardinfarkt, kendt hjertesyg og taget sig til brystet her op til hændelsen i dag. Jeg tænker, at jeg tager kontakt til kardiologisk afdeling i forhold til, om der er indikation for kardiologisk intervention på ham. Værsgo, det er modtaget. Jeg har trukket medicin op og er klar til medicin i forhold til stødbar rytme, og så klarer jeg Lukas og transport. Modtaget. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,